alligevel. Hvad skal det være? Sex med kylling? Sex med kylling. Bare det, vi har aftalt klokken 8, ikke? Og nu er klokken jo 10, ikke? Jeg har altså ikke hele dagen. Kjell, jeg flytter. Ja, jeg tror bare, hun har brug for at være lidt alene. Hun skal nok komme tilbage igen. Jeg er ved at gå fra hinanden, altså ved at... Så vi må finde en sød og kinesisk kone til dig. Jeg skal ikke have nogen ny kone. Jeg skal bare have en nummer 4. Kjell giver mig 50.000, og så afslutter vi den her sag. I går du fik nummer 22. Du har spist alle numre. Hvad gør vi nu? Jamen, jeg tror bare, vi starter forfra på en frisk. Jeg vil betale dig 25.000 kroner, når du gifter med min søster. Indtil hun får sin permanent opholdstilladelse. Vi må godt, du skal giftes. Jeg er da også kun for at skaffe de her penge, hun skal have, ikke? Hvor er Jarlene? Hun burde jo kælde. Badeværelse. Sætter jeg bare pizza med neglen, så søger jeg ind. Min bedstemor spørger om, hvem er den grimme mand med den store næse? Det er Danmark, ikke? Og hvis du vil være her, så må du lære sproget, ikke? Det er sgu da ikke så skide svært, vel? Jeg tror, det er utroligt, at man bliver en anelse bitter over, at du ligger her. Det er der engang med min lejlighed og få en timmassage af en eller anden yndighed fra Thailand. Du har lovet mig 50.000. Du skulle fandme skamme dig, din svingpik. Og så må jeg godt kysse hinanden. Jeg gasser bare. Det var kun performa, ikke? Ikke noget kiss-miss. Nej,